Velkommen til modul 6, undervisningsmaterialer. I løbet af dette modul dykker vi ned i den vigtige rolle, som undervisningsmaterialer spiller i forhold til at imødekomme ældres unikke læringsbehov. Vi vil udforske de væsentlige funktioner, der bør integreres i disse materialer, for at sikre, at de er tilgængelige, engagerende og effektive. Forståelse af, hvordan design påvirker uddannelsesmål, vil være et fokuspunkt, når vi diskuterer, hvad der virkelig betyder noget, når man vælger materialer, der er skræddersyet til ældre voksne elever. I løbet af vores diskussioner vil vi afdække de vigtigste overvejelser, når man vælger materialer, og lægge vægt på ikke bare fysisk, men også psykologisk velvære. Vores mål er ikke bare at give information, men at give dig værktøjerne til at vælge materialer, der fremmer et miljø, der er befordrende for læring og generelt trivsel for ældre voksne. Desuden fungerer dette modul som en bro, der tilbyder baggrundsviden, som er forbundet med andre emner i dette træningsmateriale, hvilket skaber en omfattende forståelse af den afgørende rolle, som undervisningsmaterialer spiller i ældre voksnes læringsoplevelser. At sikre inkluderende og effektive undervisningsmaterialer til ældre voksne indebærer, at man følger 7 vigtige designprincipper. For det første betyder ligeværdig brug, at man skaber materialer, der tilgodeser forskellige evner, for eksempel ved at bruge større skrifttyper og tekst med høj kontrast for at forbedre læsbarheden for personer med synshandicap. For det andet betyder fleksibilitet i brug, at man tilbyder forskellige formater som online og offline versioner eller forskellige sværhedsgrader for at imødekomme forskellige præferencer og evner. For det tredje lægger enkel og intuitiv brug vægt på klar navigation og tilgængeligt sprog for at gøre information let forståelig og imødekomme forskellige læse- og skrivefærdigheder. Endelig understreger opfattelig information brugen af tydelige billeder og kortfattede instruktioner for at fremme forståelsen og fastholdelsen, hvilket især er gavnligt for ældre voksne, der behandler kompleks information. Ved at inkorporere disse principper bliver undervisningsmaterialer mere inkluderende, tilgængelige og effektive i forhold til ældre elevers forskellige behov. Tolerance for fejl, prioriterer fejlsikre funktioner og klar vejledning, så eleverne får mulighed for at gennemgå og revidere deres arbejde, hvilket fremmer et miljø, hvor fejl kan rettes inden den endelige aflevering. Ved at tilbyde supportressourcer som for eksempel tutorer kan man yderligere hjælpe elever, der ønsker yderligere afklaring. Lav fysisk anstrengelse, lægger vægt på brugervenlighed og indarbejder enklere handlinger som at bladre frem for at scrolle hele tiden i digitale materialer. Lette, håndterbare materialer reducerer også den fysiske belastning og forbedrer læringsoplevelsen. Endelig fokuserer størrelse og plads til tilgang og brug på at imødekomme forskellige kropsstørrelser og mobilitetsbehov ved at tilbyde alsidige læringsrum og materialer. Hvis man for eksempel designer materialer i formater, der er nemme at håndtere, som for eksempel løsblade, tilgodeser man ældre med begrænset mobilitet eller fingerfærdighed. Universal Design for Learning, UDL, fremmer fleksibilitet i læringsmaterialer og aktiviteter og giver eleverne flere muligheder for at nå deres mål uanset forskelle i evner eller præferencer. Det introducerer 3 principper, der er specifikt skræddersyet til undervisning og læring, og som sikrer, at læringsmålene er opnåelige for alle individer, uanset deres forskelle. Disse principper, som beskrevet af Burgstaller i 2021, fungerer som søjler for inkluderende undervisning. For det første vækker flere måder at engagere sig på, interesse og motivation ved at tilbyde varierede opgavemuligheder, gamifikation-elementer og forskellige kommunikationsformer, der imødekommer forskellige præferencer. For det andet sikrer flere måder at repræsentere på, at information er tilgængelig via forskellige formater som lyd, video eller hands-on læring, hvilket fremmer forskellige måder at forstå på. Endelig giver flere måder at handle og udtrykke sig på, eleverne frihed til at interagere med materialerne ved hjælp af deres foretrukne metoder, hvad enten det er skriftligt, mundtlige præsentationer eller videoformater. Essensen ligger i at præsentere information enkelt, intuitivt og i et tilpasningsdygtigt tempo og minimere irrelevant indhold. Når man tilpasser undervisningsmaterialer til ældre, er det nødvendigt at tage nøje hensyn til de forskellige handicap, de kan have, for at sikre inklusion og tilgængelighed. Tilpasning af visuelle elementer indebærer at afbøde nedsat syn ved at kontrollere belysningen for at minimere blænding og udforme materialer med høj kontrast, større skrifttyper og enkle layouts uden overvældende mønstre. Sproglig klarhed, justerbar grafik og brug af enkle visuelle elementer hjælper på forståelsen.
Samtidig indebærer imødekommelse af auditive udfordringer klar tale, justering af lydstyrken og undgåelse af højfrekvente toner, hvilket støtter personer med nedsat hørelse. Omformulering af information for at skabe klarhed og brug af stikord fremmer bedre forståelse og sikrer engagement hos alle elever. Desuden kan man imødegå lugte- og smagsforstyrrelser ved at imødekomme foretrukne smage, såsom sødt eller surt, gennem intensiverede smage og forskellige madteksturer, hvilket forbedrer kulinariske oplevelser. For at imødekomme ændringer i taktil perception og mobilitet kræver det design med større, strukturerede overflader og auditive signaler for at hjælpe med greb og balance. Implementering af gelænder og tydelige farvedifferentieringer i omgivelserne sikrer sikkerhed og nem navigation. Udvælgelse af ressourcer. Korrekt valg af ressourcer er afgørende for at sikre, at ældre personer får succesfulde læringsoplevelser. Brug af passende undervisningsressourcer bidrager til at øge elevernes engagement, forståelse og generelle effektivitet i læringsprocessen. De leverer tjenester, der er skræddersyet til netop denne gruppes specifikke krav og funktioner. Forskellige undervisningsmaterialer til ældre voksne. En bred vifte af uddannelsesressourcer kan bruges til at lette læringsprocessen blandt ældre. Disse ressourcer omfatter forskellige medier som bøger, aviser, film, sociale medieplatforme, interaktive værktøjer, præsentationer og andre lignende materialer. De anvendte ressourcer skal være enkle, i overensstemmelse med de udpegede læringsmål, anvende et passende sprog, tilbyde ny viden og færdigheder, inkorporere ældre menneskers livserfaringer og fremme forståelsen. Konkretisering af emner. Information præsenteres på en konkret og organiseret måde gennem uddannelsesressourcer. Forfatterne til denne undersøgelse anvender en strategi, hvor de belyser abstrakte begreber med håndgribelige illustrationer, hvilket letter forståelsen og skaber en følelse af tilknytning blandt ældre mennesker til det pågældende emne. Konkretiseringsprocessen gør det muligt for eleverne at opfatte de håndgribelige og virkelige implikationer af det emne, de studerer. Tiltrækning af opmærksomhed. Elevernes opmærksomhed kan tiltrækkes af omhyggeligt udformede elementer. Ældre mennesker kan engagere sig i læringsprocessen ved at inkorporere visuelle komponenter, fængslende historier og interaktive funktioner. Evnen til at fange opmærksomheden er afgørende for at stimulere nysgerrigheden og fremme motivationen. Fremme af aktivt engagement. Uddannelsesressourcer kan indeholde forskellige aktiviteter, øvelser og opgaver, der fremmer aktiv deltagelse. På denne måde indtager den ældre befolkning ikke en passiv rolle, men deltager aktivt i forbruget og interaktionen med det givne materiale. Aktivt engagement i læringsprocessen fremmer en mere dybtgående forståelse og langsigtet fastholdelse af viden. Forbedring af fornøjelsen ved at lære. Ved at integrere fængslende komponenter som gamifikation, interaktive quizzer og multimedier kan man forvandle uddannelsesrejsen til en fornøjelig oplevelse. Brug af underholdende materialer skaber en gunstig læringsatmosfære, som er en katalysator for, at ældre voksne fortsætter med at uddanne sig. Designet af læringsmiljøer, hvad enten det er klasseværelser eller mødelokaler, har stor betydning for undervisningsmaterialer. At skabe miljøer, der er skræddersyet til ældres behov, er et afgørende element, der fremmer kontinuerlig læring. Nøglekomponenter, der er vigtige for ældre voksne i disse omgivelser, omfatter belysning, ventilation, varme og rummets indretning og møbeltype. Undervisningsmaterialer bør designes, så de kan bruges igen og igen på forskellige tidspunkter, hvilket fremmer en kontinuerlig læringsrejse. Desuden bør de spille en central rolle i at forbedre både fysisk og psykisk velvære og skabe et miljø, der fremmer socialisering og interaktion mellem eleverne. Disse ressourcer bør også række ud over det umiddelbare emne og støtte lateral udvikling inden for områder som digitalisering og fysiske evner. Engagerende indhold, der vækker nysgerrighed og opmuntrer til kreativ tænkning, er afgørende og hjælper med at fastholde information gennem visuel hukommelse. I sidste ende er det vigtigt at indarbejde elementer, der tilskynder til praktiske læringsoplevelser, hvilket giver mulighed for aktiv deltagelse og en dybere forståelse af koncepter gennem praktisk anvendelse. For ældre voksne elever har digitale ressourcer mange fordele. Det gør de først og fremmest ved at tilbyde interaktivitet, som gør læringen spændende og livlig. Multimediematerialer, der forbedrer forståelsen, simuleringer og interaktive test kan alle falde ind under denne kategori. For det andet gør digitale materialer information og ressourcer let tilgængelige online. På grund af tilgængeligheden kan ældre personer nemt tilegne sig aktuel information og udforske forskellige emner. Desuden kan eleverne tilpasse informationerne,
så de opfylder deres krav og præferencer ved hjælp af digitale materialer. Læringsmaterialets relevans og niveau af engagement kan begge forbedres ved denne tilpasning. Endelig letter de multimodal læring, fordi digitale materialer ofte omfatter mange medier, såsom tekst, lyd og video. På grund af tilpasningsevnen kan ældre mennesker interagere med indholdet på måder, der passer til deres unikke læringsmetoder. Ældre voksne elever kan drage fordel af ikke-digitale materialer, herunder trykte bøger og traditionelle ressourcer. Disse materialer har en fysisk form, er almindeligt kendte og nemme at få fat på. Ældre mennesker, der måske ikke har de nødvendige teknologiske færdigheder, kan finde disse muligheder tiltalende, da de ikke kræver betydelige tekniske færdigheder. Ikke-digitale ressourcer har på grund af deres iboende begrænsninger ofte et snævere omfang, hvilket giver eleverne en mindre overvældende og mere koncentreret oplevelse, så de kan rette deres opmærksomhed mod det specifikke emne. Desuden er disse materialer ikke afhængige af teknologisk infrastruktur, hvilket mindsker eventuelle problemer i forbindelse med elektroniske gadgets og internetadgang. Tillykke med det! Du har gennemført modul 6. Tjek evalueringen og yderligere materialer.